Hej og velkommen til anden episode af Indklub TV. Vi vil nu her endnu en gang prøve at lave et playthrough af Metroid Prime, den første bane i Metroid Prime. Jeg har gerne vil spille den igennem som det allerførste, i den allerførste episode, men mig og Asger, som jeg har med mig her. Sig hej, Asger. Hej. Vi prøvede at lave et playthrough et par gange, og det gik simpelthen bare galt. Så vi skiftede spil, og så fik I Wind Waker. Men nu giver vi det sgu et forsøg, og så ser vi hvordan det ender ud. I efterspurgt noget mere, dybere indsigt i spillet. Det jeg kan sige om det er Metroid Prime fra 2002. Det udkom 8 år efter det sidste Metroid Prime i Metroid spil i Metroid serien. Det sidste Metroid spil var Super Metroid til Super Nintendo og det udkom i 94. Så der er sket nogle ting i mellemtiden, ikke? Ja, det her det er så det første af de 3 Prime-spil, der så er blevet udgivet indtil videre. Der kom jo 2 til Gamecube, og så den tredje, den blev så udgivet til Wii. Altså alle 3 spil, de blev også udgivet til Wii, den der pakke, der blev udgivet. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Hvis der er nogen der er med som ikke er bekendt med spillet og ved hvorfor lige præcis det her spil er hævet frem, det er altså simpelthen det en af de bedste spil der er kommet til Gamecube, i hvert fald hvis du spørger mig. Og det var meget tidssættende, det var meget skelsættende hedder det for sin tid med hensyn til grafikken. Nu ser det måske ikke ud af meget her i den her optagelse, specielt ikke fordi det er standardformat og ikke HD som vi er blevet vant til i dag, ikke? Men der var altså en detaljegrad i det her spil, som ikke var set før. Jamen altså, for mig, så er det egentlig det første spil, jeg egentlig tænker på, når jeg tænker retro studio. Altså, jeg er ikke rigtig... Jeg tror aldrig, jeg har lagt mærke til sådan til det firma før Metroid Prime. Jeg ved ikke, om de har lavet noget inden da. Men det er i hvert fald Metroid Prime, jeg bider fast i, at det spil, det her Retro Studio altså lavet, for de har bare gjort et fantastisk stykke arbejde med Prime-serien generelt. Ja, det må man sige. Jeg tror, de har udgivet nogle spil inden. Kan du eventuelt prøve at finde en liste på det, Asger? Ja, det er finde det i mellemtiden. Prøv lige så vil jeg lige sige til brugerne i mellemtiden, prøv at lægge mærke til effekten her, når man går igennem døren. Og hvordan der ligesom kommer kondens på visiret. Jeg kan jo kort fortælle, at man spiller som Samus Aran, en dusørjæger i rummet, der har det ene purpose in life, så vidt jeg ved, og finde de her Metroids, som er en rumparasit, der har til formål at suge energi ud af folk. Men spillet her starter med, at hun har opfanget et SOS-opkald fra den her rumstation, som hun så finder frem til, og nu bevæger vi os så ind i den. Banen fungerer så selvfølgelig som introduktion for hele spillet og spillets gameplay og spilmekanikker, så at sige. Det første man opdagede var, at det var i første person, hvor Super Metroid eksempelvis var i et side-scrolling platform. Nu prøver jeg at koncentrere mig om at spille samtidig med at snakke, men det går åbenbart ikke så let. Har fandt noget, Asger? Ja, altså så vidt jeg kan læse mig frem til, så er faktisk Metroid Prime faktisk en af de første spil, som Retro Studio faktisk har udgivet. Okay. Så det er i hvert fald et godt første spil. Jeg troede faktisk, de havde flere spil. Ja, der kan man bare se. De har i hvert fald gjort det pænt godt, så til at starte med. Jeg kan jo lige hurtigt gennemgå, hvad man kan i spillet også. Noget I nok vil bemærke er, at jeg sidestepper ikke så meget, altså går til side ligesom sådan her, som man gør i så mange andre first person shooters. Det er så fordi det her er designet omkring Gamecube controlleren, og det faktum at man har over i højre side, hvor jeg skyder, jamen der har du dine forskellige våben, og nu får du mulighed for din håndkanon her, den har mulighed for at løbe af spillet og finde nye plasma beams til. Du kan også få den her charge beam, som giver endnu mere skade, og for eksempel kan fjerne rubble her. Og så har du i venstre side, der har du mulighed for at skifte imellem forskellige visirer, som Samus Aran her har i sin dragt. Der får du blandt andet adgang til senere hen for eksempel varmesøgende visir, der kan vise
varme i områder, virker utrolig godt i mørke lokationer. Så har du selvfølgelig morphballet her. En rigtig ikonisk ting for Samus Aran, for Metroid-spillene, at man kan lave sig om til den her kugle, som faktisk også kan lægge bomber. Så man kan, og det giver nogle ret interessante puzzle elements igennem spillet. Ikke noget, vi kommer til at se så meget af her i den her bane, udover selvfølgelig her i det her lille hul, i det her lille hemmelige rum, hvor man så kan få kortet til den her bane. Noget der er rigtig fedt, det er de her kort, som vi får nu. Det var, jeg tror det var det første 3D-kort jeg har set i et spil. Jeg ved ikke med dig, Asger, om du kan huske et andet spil der har haft det. Ja, altså generelt kortet, det er rigtig godt at have generelt i Metroid, fordi der er så meget i det spil, man kan lige finde ud af, hvor fanden man egentlig er henne. Der er så mange niveauer. Det er i hvert fald jeg kan i hvert fald rigtig godt lide kortet i Metroid. Det fungerer rigtig godt. Det var også ret avanceret i de gamle Metroid-spil. Jeg husker det lidt som om det var lidt. Jeg synes det virker, i hvert fald det jeg spillede, det virker meget som det kort der var i Legend of Zelda, når man var inde i dungeons. Det var sådan lidt sådan, nå okay, så går jeg et skridt til højre og så følger jeg med. Altså sådan husker jeg det. Det er ikke sikkert det er sådan, men det passer meget godt. Sådan husker jeg i hvert fald de gamle, hvis du tænker på 2D-spillene. 3D-spillet her var noget mere avanceret. Det her dog ikke set før. Det er også en helt del større, fordi der er så mange forskellige. De der baner, de var delt op. Det var sådan en kæmpe overworld. Så der var så meget, man skulle holde styr på, hvor tingene var henne. Så det var derfor, det var så vigtigt at have det kort der. Og det virker også rigtig godt, det kort. Jeg kunne, love it. En meget lækker detalje her, ikke? Det første jeg bemærker, nu sidder jeg og tænker på som spildesigneren, dem der har lavet den her bane, når man går igennem den her dør, lige heroppe der kommer det her lyn, som man skal undgå med, man skal lige lave sig om til en morphball, så rulle igennem et hul herovre. Men lige inden man går hen til den, så går man forbi ilden her, og så får man det der warning ikon op i venstre side her. Det er altså fordi der står noget ild lige ved siden, og hvis jeg går ind i det, så tager vi skade. Og det er meget fedt, når man så kommer herhen, og lynet så kommer, så popper det også frem. Det synes jeg sgu det er sgu meget sjovt. Au. Jeg glider bare lige igennem det alligevel. Sådan her. Er der nogle specielle baner, du kan huske fra Metroid Prime, eller nogle specielle items, vil jeg nok hellere spørge ind til. Nu spiller vi jo i bane eller noget. Altså, jeg synes personligt, en af de items, jeg synes var bladet, det var når man kunne lave charge sin beam, og så få en missil med. Det var altså en pæn fed feature, især fordi den var så stærk. Det var virkelig en af de stærke, som man også kunne bruge til at åbne døre, skulle man ikke? Og supermissilet, tænker du? Ja, skulle man ikke bruge det til at åbne nogle døre eller noget med? Jeg var huske det som en rigtig, rigtig godt våben. Jeg synes, den var rigtig blæret, fordi også animation på det var rigtig fedt. Hvad med dig da? Nu ved jeg faktisk ikke, om jeg har supermissilet. Jeg kan bare huske, når jeg fik den sidste store beam til kanonen her, plasma beam. Den var nice. Den måde den sådan brænder fjenderne på, når man bruger den. Og så kanonen bare dobbelt så stor ud og meget mere badass. Det er rigtigt. Den er også rigtig fed. Men jeg kunne også rigtig godt lide wave kanonen. Den skyder i sådan nogle bølger og satte strøm til fjenderne. Fik man også i den isverden, der var lidt senere hen i spillet. En af de funktioner, jeg synes var rigtig fed, eller bare fordi, at den så fed ud, når man brugte den, det var den der spiderball. Det der med, at man var helt grøn, eller jeg mener, man var helt grøn, eller i hvert fald det. Jeg synes i hvert fald, det så vildt blæret ud, også det der med, at man kunne kravle op med den der ball der. Det gjorde bare, det gjorde det så meget federe at være den der bold der. Ja, der var også nogle ret syge puzzles med det, kan jeg huske. Ja, det var der hen mod slutningen af spillet, ja. Og de var ret komplekse, som jeg husker dem. Ja, også fordi man har set det der spider, der helt i starten til mig. Nå, hvornår kan man bruge det? Og så går der faktisk et godt stykke tid, før man egentlig får lov til at bruge det. Men når man endelig får lov til det, så er det bare sådan, jeg synes, det var så fedt. Og nu vil jeg lige prøve at se. Der er noget andet, der er ret fedt for det her spil, hvis man ikke kender det. Historien i spillet bliver fortalt på, det er via det her scannervisir. Scannervisiret kan man bruge til at scanne forskellige objekter, så få information om dem. Og der er så forskellige ting, du kunne scanne, og så få samlet til Samus Arans logbog. Kan jeg prøve at vise jer hen i menuen. Nu har jeg ikke noget særligt stående. Jeg har faktisk ingenting stående i den, så det var lidt det samme. Men man kunne samle dem i løbet af spillet. Derudover kunne du også få information om forskellige fjenders svagheder og styrker.
Og så var der forskellige, mange af de her computerskærme, vi er gået forbi, den kunne man også scanne. Og så simpelthen få at vide, hvad er det, der er foregået på den her rumstation. Nu kommer der lige en badass her. Og den der. Ja, men altså generelt den måde historien fortalte på, det er egentlig meget dejligt. Altså, altså jeg kan huske første gang, jeg var ikke så gammel, da jeg spillede Metroid første gang, så jeg sad sådan lidt, jeg sprang sgu meget historien over. Jeg kunne godt nyde spillet uden at scanne alle de her ting igennem, så jeg synes bare, wow, okay, nu skal vi jo skyde noget og finde ud af, hvad skal jeg bruge det her til, og hvordan kan jeg komme videre. Det er nok først senere, hvor jeg sådan egentlig senere gennemspilning, hvor jeg egentlig har gået mere op i historien og sådan noget. Jeg kan godt lide den måde, at historien foregår, fordi det er ikke sådan noget, at man skal komme igennem alt det her form for tekst og bla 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 bla. Det er mere sådan, hvis du gider, ja, det er nemlig det er op til en selv, om man gider historien eller ej. Jeg også godt kunne lide, det var meget stemningsbaseret, og specielt den her bane var baseret på stemning. Nu lukkede døren lige i fjeset på mig. Nå. Og ligesom når man scannede de der, så fik du bare underbygget stemningen endnu mere, når man ligesom fik at vide, hvordan de her forskellige, man kan se, der ligger sådan nogle Space Pirates lige rundt omkring, og så man læser om, hvordan de hver især er døde, og hvordan de er kommet til skade. Det gav ligesom en ekstra dimension til det, men jeg må da indrømme, jeg sprang også de fleste over på mit første playthrough. Kommer vi ind til bossen. Og noget du vil sige om bosserne i spillet, Asger? Altså, nu er det alligevel et stykke tid siden, jeg synes, jeg spillede dem, men altså, jeg kan godt huske de der bosser, altså, de første par stykker, de er ret nemme, også, altså, de giver lidt udfordring og sådan noget, men hvis man spiller sådan normalt, så giver det ikke så meget udfordring, men senere, jeg kan huske den der boss, der er i isbanen, den husker jeg som værende lidt tricky i hvert fald. Og også jeg kan ikke huske den præcist. Jeg ved ikke, om vi skal give spoilers her, og dem der kender, der er nok nogen, der kan huske den derude. Men den her, den er jo ikke verdens sværeste boss. Jeg kan huske første gang jeg spillede det her spil, eller den her bane, det var jeg stod inde i en Merlin. Merlin fandtes jo dengang, det sagde jeg også sidst. Det bliver sådan en meme det her. Dengang jeg spillede det her spil i Merlin, for det fandtes også dengang. Nå. Men der tog det mig da noget tid at prøve at klare den her boss. Men nu kan jeg jo trækkene, for eksempel det her. Det der er ikke et træk. Det er faktisk lidt fail. Det var det. Men ja, det der bare med at spamme en masse missiler. Hvem havde vidst, det var så nemt? Så i svært var det ikke. Ja, det er sådan lidt en bug, det der med, at hvis man skyder helt almindeligt med bilen, det gør man på A-knappen på GameCube-controlleren. Men man skyder missiler på Y-knappen. Og hvis man så hurtigt bare skifter mellem A og Y hele tiden, så færdiggør den aldrig den der animation i missilerne. Nå, nu skal vi evakuere. Fuldstændig ligesom første bane i Super Metroid. Der er det også noget med, at du skal ind i en rumstation, klare en boss, og så skal du stikke af, inden det hele eksploderer. Så nu får jeg travlt her. Har du spillet de efterfølgende spil i serien, Asger? Jeg har spillet, altså, jeg har gennemført det første Prime, og så toeren har jeg også spillet en god del. Jeg tror, jeg har set min storebror gennemført det, og så har jeg spillet en multiplayer-del. Treeren har jeg altså kun spillet de første par timer af. Jeg tror, jeg lånte den af en af mine venner, og så fik jeg da aldrig spillet helt igennem. Ja. Jeg må indrømme, jeg har faktisk heller aldrig gennemført toeren eller treeren. Toeren kom jeg dog til sidste bossen. Jeg ved ikke, jeg fik aldrig taget mig sammen. Jeg synes ikke, de levede op til det første Metroid Prime her. Altså, jeg husker toeren som værende faktisk meget godt. Jeg kunne rigtig godt lide det der med den der mørke verden, der var. Og så mener jeg, at man mistede liv, hvis man nu ikke lige gik, hvis man gik uden for de der skjoldzoner, eller hvad det var. Og noget med, der vist også var en mørk Samus Aran eller andet. Men, jeg kan bare huske, jeg synes fjenderne var mere, det var mere uinspirerende på en eller anden måde. Det var ikke så originalt. Så kan jeg huske, der var rigtig meget genbrug fra Metroid Prime. Ja, jeg husker også Prime meget bedre end toeren, for at være ærlig. Corruption.
nu har jeg kun spillet et par timer, så jeg husker næsten intet derfra. Jeg husker det så meget godt, men jeg tror bare, jeg aldrig rigtig fik gennemspillet det. Jeg synes, det var meget kompliceret at spille på en eller anden måde med Wiimoten. Der var simpelthen for mange ting, man kunne, og bevægelser, man skulle lave, og det var sjældent særlig præcist og sådan noget. Altså, jeg har købt ikke det der, hvad hedder det, Metroid Prime, den der opsamlingspakke, der var til Wii. Så altså, der spillede man jo med Wii Motion, med, den der, med controlleren. Så jeg ved ikke rigtigt om den, til dem, der har spillet det, de kan jo, hvis de har spillet begge udgaver, så kan de jo skrive i kommentaren nedenunder, hvad de synes er bedst. Bedst kan lide den gamle GameCube-controller, eller de bedre kan lide det med Wiimote. Ja, det kunne faktisk være meget interessant. Jeg har ikke selv fået prøvet Metroid Prime med Wiimote, men jeg var faktisk overvejet længe, om jeg skulle investere i det, fordi jeg netop er virkelig, virkelig glad for det her spil. Den her, den er så sjov. Hvis du den ikke kunne dræbe os, Asger? Kan ikke det? Nej, nu kan jeg lige stille mig her, ikke? Så kan du se, hvad der sker. Det kan jeg lige alle sammen se her. Kommer den der. Wow! Utrolig farlig, specielt første gang man kommer ud, og den sådan smækker forbi. Så hvis man stiller sig lige foran, så skubber den faktisk bare til en. Det vil jeg ikke spoil for jer her, men det kan brugerne sgu selv finde ud af. Jeg har 4 minutter til at komme ud, inden det hele eksploderer. Bum. Noget jeg også godt kan lide ved den her bane, altså den er virkelig skillsættende. Den forklarer virkelig alt, hvad man kan i spillet på en eller anden måde. Man får prøvet det hele af, næsten det hele af. Og man får lige vist en af de sidste bosserne. Ridley. Explosions. Det kan vi lide. Har du fundet nogle skjulte referencer til kendte science fiction film eventuelt? Nu sidder jeg og tænker på, der må der være nogen til for eksempel Alien eller lignende. Det er det jo nok, sikkert. Jeg vil lige kigge bagud, prøv lige at se her på det her. Nu dyrker vi lige alle de her effekter. Ej, det er lidt lækkert, og vi kan også svinge sådan her. Det synes jeg altså også var en meget fed mekanik, den her. Det er sikkert bare 4 minutter til basen springer i luften, og vi leger rundt med vi leger rundt på legepladsen. Der er bavianer i et bur. Oh shit. Det kunne godt være, at jeg skulle til at tage mig sammen. Yeah. Jeg klarede den. Så du det, Asger? Lidt fail det her. Og så er der lige de der load-tider. De skal lige load-tider. Ja. Ej, det med døren åbner ikke lige, fordi den lige skal load. Det kan jeg også huske fra nu har jeg lige spillet Resident Evil Revelations. Det er også bare sådan, står man sådan, og så venter man. Døren åbner ikke rigtigt, tænker man sådan. Nå, okay, loadetid. Og nu kommer dit yndlingsøjeblik, Asger. Ja. Øjeblikket, hvor man mister alle sine ting. Faktisk også et meget ikonisk ting for Metroid-serien. At du starter med en masse af de her evner, blandt andet så man kan blive bekendt med dem og hvad de kan, og så man ligesom bliver teaset med, hvad man får senere hen. Og så bliver det taget fra en i løbet af den første bane. Jeg kan godt lide, at de tog det med i, altså de simpelthen har været så tro Retro Studios mod de originale Metroid-spil, og de simpelthen har lavet sådan en introbane, der selvdestruerer, og at man mister alle tingene. Det er også et virkelig smart design-træk som spildesigner. Ja. Ej, nu må jeg ikke kalde mig Mr. Fashion, men jeg synes bare for helvede. Jeg synes bare, det der suit, man render rundt med nu, det er så grimt. Jeg tror noget med de her skulderplader. Det ser så dumt ud. Så det er virkelig dejligt gensyn, når man får sin dragt tilbage efter den første bane, eller hvad det er. Hvad er det hedder? Various Suit, ja. Ja, prøv lige at dyrke hende, hva'? Vi kan zoome ind her. Ej, det skulle vi lige have gjort før, hva'? Også igen, meget lækker ting, men lige pludselig at få lov til det her, ikke? Med Nintendo GameCube. Og hvor meget kan jeg zoome ind, hva'? Jeg kan sgu ikke zoome meget mere ind, Asger. Der er der ikke så stor forskel fra det og 16-bit, altså. Nej. Men indtil man får Various Suit, så bliver det nice. Også noget, jeg kan også godt lide. Jeg kan ikke lide det blå suit, man får på et tidspunkt. Nu vil jeg ikke afsløre, hvad det kan. Men det sorte suit, det var nice. Ja, det er ret badass. Ja. Nu får vi lige lidt med, hvad skal der i, vi skal kigge op i. Inden vi går ud, er der noget, vi lige skal gøre, inden det hele eksploderer? Når jeg går ud her, så slutter banen. Det ved jeg ikke. Skal vi prøve at break på en eller anden måde?
Har du nogensinde set, hvad der sker, hvis man ikke når ud? Ej, så får man vist bare en game over, gør man ikke? Jo, jeg tror bare, så er det bare game over. Nå, er der nogle sidste ord, du vil sige, inden vi afslutter? Det ved jeg ikke. Metroid. Hvis I ikke har prøvet det. Godt spil. Hvis I ikke har prøvet det, så gør det. Køb det. Vi ved desværre ikke, om vi skal anbefale Wii-versionen med Wii Motion Controls. Men uanset hvad, få det spillet for satan af. Det er et godt spil. Det bedste spil fra Gamecube'ens tid. Og en af de mere dystre og stemningsfulde. Det går altså ud. Men det er klart en af de mere dystre og stemningsfulde. Og virkelig, altså, hvis man er til mørke science fiction historier og godt kan lide exploration, så man går på opdagelse selv, bekæmpe kæmpe bosser og få nogle af de fedeste items ever. Nu hyper jeg det helt vildt, det her spil. Jamen, så skal man spille Metroid Prime. Har du nogle sidste ord? Ja, altså, fortæl os, hvad I synes om den her i forhold til Wind Waker-episoden, og så glæder vi os bare til at lave mere af samme stil. Jeg håber, I nyder det. Jeg håber, vi var mere informative i hvert fald. Men ja, tak for denne gang. Vi runder af her.